Jeg skal starte med at slå masker op, og det gør jeg først ved at lægge garnet ind i min hånd her. Og så skal jeg vikle garnet rundt om min hånd. Og det svarer til, at når jeg vikler garnet løst rundt om min hånd én gang, så har jeg til 10 masker. Så jeg begynder at sige 1 omgang, 10 masker, 2 omgang, 20 masker, 3 omgang, 30 masker, 40 masker, 50 masker, 60 masker. Og så skal man altid lige gøre det en ekstra gang til det antal masker, man skal bruge. Så jeg siger 70 masker. Så har jeg garnet her. Og nu laver jeg en lille lykke. Det vil sige, at jeg krydser garnet ind over hinanden. Sådan her. Så der kommer en lykke. Og så tager jeg min garnende og fører den op igennem lykken. Sådan her. Og hiver til. Nu har jeg nemlig sådan en justerbar lykke, som kan løsnes eller strammes her ved knuden. Så tager jeg min strikkepinde, og så sætter jeg lykken på strikkepinden og strammer til. Og her er det vigtigt, at man har det garn, man har lagt til side i det forreste del af maskeledet, og det garn fra garnnøglerne i det bagerste del af maskeledet. Og nu er det, at jeg skal begynde at slå masker op, så jeg sætter garnet i spænd ved min tommelfinger og min pegefinger. Og det er altså garnet, jeg har lagt til side, der er i spænd ved min pegefinger, og mine garnnøgler, der er i spænd ved min tommelfinger. Så starter jeg med at lave en lykke rundt om min tommelfinger med garnet, sådan her, så det krydser over hinanden. Så tager jeg pinden, går nedefra op igennem lykken, sådan her. Så skal jeg hen og have fat i det garn, der er i spænd hen ved min pegefinger, så der går jeg fra højre side, neden om garnet, hen mod venstre og op igen, sådan her. Og så går jeg oppefra og ned igennem lykken ved min tommelfinger, og så strammer jeg til. Og så har jeg slået en maske op. Nu har jeg 2 masker på pinden. Så igen sætter jeg det i spænd, lav en lykke, ned, op igennem lykken, hen og fat i tråden, der er i spænd, højre, nedenom, hen mod venstre, og så oppefra og ned igennem lykken. Sådan her. Og sådan slår jeg altså alle maskerne op, indtil jeg har det antal masker, jeg skal bruge. Nu har jeg slået alle de masker op, jeg skal bruge, og nu skal jeg strikke min første pind, hvor det er, at jeg placerer mine 8 maskemarkører. Så jeg går i gang med at strikke her. Først skal jeg strikke en kantmaske, og den strikkes ret på alle pinden. Så strikker jeg lige ret her. Så skal jeg strikke 2 masker vrang, som bliver mit forstykke. Så det gør jeg lige sådan her. Så skal jeg placere en maskemarkør nu. Så skal jeg strikke 4 vrangmasker, som er mine raglandmasker. Tæller lige 1, 2, 3 og 4. Sådan der. Og så skal jeg placere en maskemarkør. Så skal jeg strikke det antal masker vrang, der står i opskriften, og det er mine ærmemasker. Så der går jeg lige i gang her med at tælle. Sådan her. Og så er det altid en god idé lige at tælle efter, om du har det rigtige antal masker. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og det var så mine ærmemasker. Så sætter jeg en maskemarkør. Så skal jeg igen strikke 4 vrangmasker, som er mine raglandmasker. Så jeg tæller lige 1. Og 2. 3. Og 4. Og så placerer jeg en maskemarkør. Nu skal jeg strikke mit bagstykke, så der strikker jeg det antal masker, der står i opskriften, vrang. Og det gør jeg helt hen til, der står, at jeg skal placere en maskemarkør igen. Nu har jeg strikket alle mine masker på bagstykket, så nu placerer jeg en maskemarkør igen. Og så strikker jeg 4 raglandmasker, vrang.
og så placerer jeg en maskemarkør. Sådan der. Så skal jeg igen strikke mine ærmemasker, så der strikker jeg det antal, der står i opskriften. Sådan der. Så placerer jeg en maskemarkør. Så strikker jeg 4 raglandmasker. Sådan der. Så placerer jeg igen en maskemarkør. Så strikker jeg 2 masker vrang, som er mit forstykke. Og så skal jeg strikke en kantmaske. Og den strikker jeg ret. Og den bliver strikket ret på alle pinden. Så har jeg strikket min etableringspind, hvor det er, at jeg har placeret alle mine maskemarkører. Nu kan jeg vende mit arbejde om, og så kan jeg så gå i gang med at strikke mit mønster. Nu skal jeg strikke den første pind i mønster. Og samtidig med, at jeg strikker mit mønster, så skal jeg også lave raglandudtagninger. Så den første pind i mønsteret, der starter jeg med at strikke alle maskerne ret. Det gælder også kantmaskerne. Så jeg strikker simpelthen bare ret, indtil jeg når min første maskemarkør. Og når jeg så når til min første maskemarkør, så er det, at jeg skal lave en udtagning. Jeg skal lave udtagninger på hver anden pind. Det vil sige, at jeg skal lave udtagninger på hver ret pind. Så når jeg når min første maskemarkør, så laver jeg en udtagning til højre, og når jeg når min anden maskemarkør, så laver jeg min udtagning til venstre. Så nu hvor jeg er nået til min første maskemarkør, så laver jeg en udtagning til højre, og det gør jeg ved at fange den lænke, der ligger her imellem de 2 masker, og den sætter jeg på pinden, hvor jeg går bagfra og op på pinden, sådan her. Så går jeg nedefra og op midt igennem pinden. Og hvis den er lidt stram, kan du lige løfte ud i den eventuelt. Så du går nedefra og op midt igennem pinden. Og så henter du faktisk garnet, som om du strikker den helt almindelig ret. Og trækker den tilbage igen. Og så kan du se, at den hælder mod højre. Så flytter jeg min maskemarkør. Strikker mine raglandmasker ret. Sådan her. Så flytter jeg min maskemarkør igen, og nu skal jeg så lave en udtagning til venstre. Og det gør jeg ved at tage igen lænken her, men så går jeg forfra ind igennem lænken og sætter den op. Og den skal jeg så strikke drejet ret. Så det vil sige, at jeg tager min pind, går oppefra, ned igennem masken bagfra, og igen, hvis den er lidt stram, kan du lige hive ud i den, sådan så det ser sådan her ud. Så henter du igen tråden, som om det var en helt almindelig retmaske, og tager den af. Og så kan du se, den hælder altså hen mod venstre. Så strikker jeg videre efter mønster, som altså er retmasker her på den første pind, og der strikker jeg hen til min næste maskemarkør. Nu er jeg ved mit næste maskemarkør par med de 4 raglandmasker i midten. Og ved den første maskemarkør, der laver jeg altså udtagning til højre. Så jeg fanger lænken bagfra, sådan her, og går nedefra og op igennem masken som en helt almindelig retmaske. Sådan her. Løfter maskemarkøren. Strikker min raglandmasker ret. Og flytter altså maskemarkøren og skal nu lave en udtagning til venstre. Så tager lænken forfra, sådan her, går oppefra og ned midt igennem, henter tråden, strikker den ret, og så strikker jeg altså bare
hen til min næste maskemarkør. Nu er jeg nået hen til mit næste maskemarkørpar ved min raglandmaske. Så udtagning til højre foran den første maskemarkør. Og så strikkes de fire raglandmasker selvfølgelig ret. Sådan her. Og ved den sidste maske, man kører, en udtagning til venstre. Og ret hen til næste maske, man kører par. Ved første maske, man kører, udtagning til højre. Og de fire raglandmasker i ret. Og løfter maskemarkør. Og så en udtagning til venstre. Sådan der. Og så strikkes ret. Og det gælder også den sidste maske, som er kantmasken. Sådan her. Og sådan strikker du altså din første pind. Så det vil sige, at du strikker udtagninger til højre ved din forreste maskemarkør, udtagninger til venstre ved din bagerste maskemarkør, og det gør du på hver anden pind, det vil sige på hver ret pind. Og de her raglandmasker, der ligger imellem maskemarkørerne, de skal altså strikkes ret på retsiden og vrang på vrangsiden, for at de forbliver i glat strik hele vejen ned. Og nu er du klar til at strikke din pind nummer 2 i mønstret. Nu er det altså nummer 2 pind i mønstret, så jeg vender min pind om. Og den skal strikkes vrang hele vejen hen, undtagen kantmaskerne. Så jeg strikker altså en ret maske her ved kantmasken. Og så strikker jeg ellers bare vrang hele vejen hen, også over alle indtagningerne og gennem alle raglandmaskerne. Så det gør jeg simpelthen bare pinden ud. Nu har jeg strikket hele min nummer 2 pind vrang, men er altså nået til den sidste maske, som er kantmasken, og den strikker jeg altså ret. Og så har jeg strikket nummer 2 pind. Nu har jeg lige vendt mit arbejde om og skal nu i gang med at strikke den tredje pind. Og fordi det er en ret pind, så skal jeg altså lave raglandudtagninger på den her pind. Det skal jeg nemlig på retpindene, uanset hvilke nummer i hulmønstret det er. Og nummer 3 pind i hulmønstret, det er retmasker. Så jeg strikker selvfølgelig kantmasken ret. Men så ellers går jeg bare i gang med at strikke ret på hele pinden. Og når jeg så når min første maskemarkør ved et ravland maskemarkør par, så laver jeg altså en udtagning til højre med den første maskemarkør. Sådan her. Så strikker jeg de fire ravlandmasker i glatstrik. Og så når jeg kommer til den sidste maskemarkør i et markørpar, så strikker jeg altså en udtagning til venstre. Sådan her. Og sådan fortsætter jeg faktisk hele pinden ud på pind nummer 3. Nu har jeg strikket min tredje pind og kan nu vende mit arbejde. Og nu skal jeg gå i gang med fjerde pind i mit mønster. Pind 4 i det her mønster skal strikkes ret, hvilket der gør, at der kommer en vranglinje om på retsiden. Jeg kan lige vise det på strikkepåen her. Så kommer der sådan en her linje. Så jeg husker altså stadig lige at strikke min kantmaske ret. Efter min kantmaske, så går jeg altså bare i gang med at strikke ret pinden ud, undtagen mine raglandmasker. Lige så snart jeg når til de fire masker, der ligger imellem maskemarkørerne, så strikker jeg dem i glatstrik, det vil sige, at jeg strikker dem vrang, hvilket adskiller sig fra resten af mønstret.
Så dem strikker jeg frem sådan her. Og så strikker jeg ellers resten af pinden ret. Så det vil sige, at jeg skal huske at strikke min kantmaske ret. Og så ellers er mit mønster på fire pind også ret. Men mine fire raglandmasker imellem hver maskemarkørpar, de strikkes altså vrang, så de forbliver i glatstrik. Og det gør jeg bare hele pinden ud. Nu skal jeg i gang med pin 5. Og det jeg skal gøre her, det er at lave omslag og indtagninger, som er det, der skaber mit hulmønster. Jeg starter med at strikke min kantmaske. Og mit mønster, det skal starte med, efter både kantmaske og maskemarkører, der skal det starte med et omslag, og det gælder både før og efter kantmaske og maskemarkører. Så det vil sige, nu har jeg strikket min kantmaske ret, så laver jeg et omslag, hvor jeg lige slår om pinden, sådan her. Og så strikker jeg to masker ret sammen. Sådan her. Og det gør jeg igen. Jeg gentager. Jeg strikker, laver et omslag. Og så strikker jeg to ret sammen. Sådan her. Og nu er jeg kommet til en maskemarkør, så det vil sige, at jeg skal lave et omslag. Men fordi det er en ret pind, så skal jeg også fortsat lave mine raglandudtagninger. Så det vil sige, at jeg laver en raglandudtagning til højre her. Og så har jeg mit omslag og min udtagning liggende lige ved siden af hinanden. Så strikker jeg min raglandmaske ret. Sådan her. Så flytter jeg min maskemarkør. Så laver jeg en udtagning til venstre. Sådan her. Og så skal jeg altså lave et omslag, fordi det er efter min maskemarkør. Så strikker jeg to ret sammen. Laver omslag. To ret sammen. Omslag, og det fortsætter jeg med hele vejen hen. Nu nærmer jeg mig igen en maskemarkør, og jeg har altså fortsat med at lave omslag og to ret sammen. Så fordi der kommer en maskemarkør, så laver jeg et omslag og en udtagning til højre ved den forreste maskemarkør. Sådan der. Strikker de fire masker, raglandmasker, i glatstrik. Sådan her. Rykker maskemarkøren, så laver jeg en udtagning til venstre. Sådan her. Og så laver jeg et omslag, fordi det er op af en maskemarkør. Og så fortsætter jeg altså. Nu har jeg strikket min femte pind, og nu skal jeg strikke min sjette pind. Og den strikkes fuldstændig på samme måde som fjerde pind, så det vil sige, at jeg strikker hele mønstret ret, undtagen mine fire raglandmasker, der ligger imellem hvert maskemarkørpar, som altså strikkes vrang, fordi det er glatstrik. Og så har jeg selvfølgelig også mine kantmasker, der strikkes ret hele vejen rundt. Men min pind skal også strikkes ret, så der strikker jeg altså bare helt almindelig ret. Og de her slå om slag, de strikkes også bare som en helt almindelig ret, så du går bare fuldstændig igennem dem, som om det var en almindelig retmaske. Og så strikker jeg altså bare retpinden ud, undtagen når det er, jeg kommer til de fire raglandmasker. Dem strikker jeg vrang, fordi at de skal strikkes i glatstrik. Men ellers strikker jeg bare alle masker uden for de fire maskepar ret hele vejen hen. Og det gør jeg pinden ud. Nu er jeg nødt til at skulle strikke min syvende pind, som bare er en helt almindelig ret pind med udtagninger. Så jeg strikker altså bare min kantmaske ret. Så strikker jeg hele mønstret ret. Så strikker jeg selvfølgelig mine udtagninger til højre og venstre ved min raglandmaskemarkør. Så laver jeg en højre udtagning her ved min første. Og så strikker jeg raglandmaskerne i glatstrik.
og udtagning til venstre efter. Og så strikker jeg altså bare resten af mønstret i ret, og så fortsætter jeg ellers bare sådan her hele pinden ud. På pinde 8 skal jeg strikke alle maskerne vrang, men jeg skal lave en vrangindtagning ved ærmet og bagstykket i første del af opskriften. Og så nederst i seps 2, så står der, hvornår jeg også skal begynde at lave en vrangindtagning ved forstykket. Jeg strikker mit kantmaske ret selvfølgelig, og så ellers strikker jeg hele pind 8 vrang. Når jeg når til at skulle lave vrangindtagninger, så skal jeg strikke to masker vrang sammen. Så det vil sige, at jeg strikker, i stedet for ned igennem en maske, strikker jeg bare ned igennem to masker, og så strikker jeg dem ellers bare almindeligt vrang. Og sådan her laver jeg en vrangindtagning. Så det vil sige, at jeg starter med at lave vrangindtagninger, og det gør jeg ved ærmet og bagstykket, og så til sidst, så gør jeg det også ved forstykket. Og når jeg laver indtagningerne ved forstykket, så er det fordi, at jeg begynder at strikke den lige, hvor at den har dannet en V-hals, fordi at der er blevet lavet omslag, som har gjort, at det bliver skævt. Og derfor skal jeg nu rette op på det, så det ikke længere bliver en V-hals. Nu skal jeg strikke min 9. pind, som er endnu en pind i retmasker med raglandudtagninger. Så det gentager jeg bare på hele pinden ud. Nu skal jeg strikke pind 10, som er den sidste pind i mønstret, og den strikkes fuldstændig ligesom pind 4, så det vil sige, at den strikkes ret hele vejen rundt, selvfølgelig med undtagelse af raglandmaskerne. Så jeg strikker min kantmaske ret, og så strikker jeg ellers alle maskerne ret, undtagen de 4 raglandmasker, som hele vejen igennem strikkes vrang. Og sådan fortsætter jeg pinden ud. Nu har jeg fået strikket alle mine 10 pinde, som er dem, der viser, hvordan jeg laver mit mønster. Og det er de her 10 pinde, jeg skal gentage resten af bærestykket, men jeg skal huske at være opmærksom på, hvor mange pinde, jeg skal strikke uden indtagninger ved forstykke, pind 8 i mønstret, og hvornår jeg skal begynde at strikke med indtagninger. Men ellers er det altså det her hulmønster, jeg strikker frem og tilbage på resten af bærestykket, hvor jeg skal huske at strikke mine kantmasker ret på hver pind, og jeg skal huske at strikke raglandudtagninger på hver anden pind, og det vil sige hver ret pind. Og sådan fortsætter jeg altså bare med at lave mit bærestykke. For at jeg sikrer mig, at jeg hele tiden husker det hele, så kan det være en god idé at tælle mine masker undervejs, for at sikre mig, at jeg har husket alle de udtagninger, jeg skal lave, og alle de omslag, jeg skal have. Så det er et godt tip at huske at tælle sine masker undervejs.